Goddag og velkommen til Jensen Grill. I dag skal vi lave en grågås, som vi fylder med lidt løg og kartofler. Og så skal vi lave sådan nogle grillede grøntsager med en dressing til, som ikke består af andet end lidt mayonnaise, lidt creme fraise og så lidt purløg snittet ned i. Så vi går i gang med at snitte det her, der skal ind i gåsen. Det gør ikke noget, det er lidt groft. Det står derinde og søber i halvanden time, eller hvor lang tid den nu skal have. Hvis man har lidt problemer med, at det falder ud, så kan man altid bruge lidt kødnål. Men det her, det er vist godt nok. Så skal vi have spydet i. Og der holder vi sammen på alt det her og bruger de her gafler til at holde sammen på ting. Så må vi se, om vi kan klare os med det. Nu har vi stillet kulbakkerne ude i siden med kul i, tændt dem op, og så skal vi have rotisseriet på, så vi kører indirekte varme her. Og så har jeg sådan en bakke hernede under. Det er en god idé, hvis man ikke gider at gå og holde øje med grillen hele tiden. Der kan godt være noget fedt på den der. De her rodfrugter. Det er bare nogle gode store. Så husk, når man griller. Hvis man skal lægge dem på grillristen, skal man jo ikke skære dem så små, så de falder ned igennem grillristen. Og lidt salt. Så må vi se, når vi er ved at være færdige med vores gås, om der er lidt olie der, vi eventuelt lige kan tage et par spidske fulde fra. Men nu må vi se, vi kan hælde hen over. Så skal vi lave den her dressing, og der er cirka en tredjedel mayonnaise og to tredjedel creme fraise. Og så lidt salt. Det var lige i overkanten. Så hakker vi det her purløg, og det må godt være fint, fordi så giver det noget mere smag til dressingen. Og bare putte rigeligt i. Det er sjovt, når det har stået nede noget tid i det her dressing, så smager det faktisk som om, man har puttet hvidløg i. Det er sådan en rigtig fin smag. Nu tager vi de her fine purløg her. Slutter op i. Ups. Og så skal vi bare og så skal det simpelthen bare ind på køl. Så står det lige så stille og trækker smag ud af purløg. Så er nu vores grågås ved at være færdig. Så den skal vi have af. Og så lægger vi den til at hvile. Og så skal vi se at få stegt de her grøntsager af. Vi sætter vores grøntsager her midt på, og så tager vi lidt af det her fedt fra den her grågås. Nu giver det olie, så vi skal ikke, men det giver noget smag. Vi ruder bare lige lidt i de her grøntsager. Så er vores grøntsager ved at være klar, og den tager vi lige herover, så kan vi begynde at anrette. Jamen, jeg tror, det er helt perfekt, det her. Den har fået ca. 180 grader i halvanden time. Jeg skulle ikke have mere end det her, men det ser rigtig fint ud. Det er fint. Skal vi have lidt af vores grøntsager. Vores fyld er klar herinde.
skal vi have lidt dressing. Det her, det smager bare sindssygt godt, så det skal man ikke spare på. Så er der jo kun tilbage at sige velbekomme. Det var grågås, som vi har fyldt med kartofler og løg. Så har vi lavet en dressing af mayonnaise og creme fraiche og purløg. Og så har vi grillet forskellige rodfrugter af. Velbekomme.